Brun har udviklet en ny ventil, der matcher kravene til effektivitet, kvalitet og bæredygtighed i det moderne byggeri. Brun Balloflex Fullflow er den mest fleksible ventil på markedet, og den kan anvendes i både nye og eksisterende installationer. Ventilerne er blandt andet velegnet til brugsvand, varme, køl og let industri, og de tilbydes i dimensionerne DN10-50. Alle ventiler er fremstillet til PN16 og med et temperaturområde fra minus 35 til 135 grader. Med den nye Brun Balloflex Fullflow ventil får du alle systemer, en teknologi, kompakt fullflow design, tilslutningsfleksibilitet, unik ventilidentifikation og dansk innovation produceret i Danmark. Ved at anvende samme materiale i hele installationen, opnås en mere enkel installation og sikkerhed for, at der ikke kombineres materialer, der påvirker hinanden og medfører korrosion. Ventilen leveres i forsinket eller rustfri stål med lang eller kort spindel og forskellige betjeningsmuligheder. Det kompakte Brun Balloflex Fullflow ventilhus i ét stykke giver markedets bedste mulighed for isolering, der imødekommer kravene i moderne installationer. Det er strømlinet Fullflow Design. Brun Balloflex Fullflow fås med stor tilslutningsfleksibilitet, og den kan uden problemer anvendes i de fleste installationer. Alle ventiler er individuelt mærket med et unikt ventilnummer. Informationen findes på spindlen eller på siden af ventilen. Vi tester samtlige ventiler, før de forlader fabrikken i Danmark. Brun Balloflex Fullflow er udviklet i et Industri 4.0 produktionsmiljø, hvor automatisering med robotteknologi og indsamling af værdiskabende produktionsdata bruges til løbende optimeringer. Vi skaber bæredygtige produkter med lavt energi- og materialeforbrug. Du kan læse mere på vores hjemmeside brun.dk.